Godmorgen alle sammen. Velkommen til. Det er fredag i dag. Klokken den er 15.07. Der har ikke været så meget film i dag, så jeg starter først vloggen ud nu. Og jeg starter ud med lige at pakke nogle bestillinger, skal jeg til. Så det vil jeg lige få gjort. Og så tror jeg lige, at jeg finder ud af, hvad jeg skal lave bagefter. Jeg skal i hvert fald lige ned med dem også på posthuset. Så jeg har fået pakket nogle bestillinger, og min far kørte lige op med dem. Han skulle op alligevel, så det er lækkert. Jeg vil lige lave noget mad til mig selv. Jeg skulle blive lidt sulten, så vi skal lige have gang i dem her. Jeg må præsentere dig for. Jeg går lidt med det lille dilemma ind i mig selv, om jeg skal tage afsted til København i dag, eller om jeg skal tage afsted i morgen meget tidligt. Så tænkte jeg, hvis jeg tog afsted derhen i dag, så kunne jeg sove hen hos Robert. Ellers så kan jeg bare blive her til i morgen, og så stå op klokken 5 eller sådan noget, for så at kunne komme til København. Jeg skal allerede være der klokken 9.30 nemlig. Og når at jeg kommer fra Jylland af, så er det sgu lidt besværligt at komme derhen. Sådan med den offentlige transport, hvis det ikke skal tage alt for lang tid. Så jeg ser på det. Jeg giver lige en melding om, hvad jeg gør. Ellers så ser jeg det bare i morgen. Eller i dag, jeg ved det. Jepst. Det er godt nok noget shit i vejr udenfor i dag. Jeg synes, det begynder at blive mega hurtigt mørkt. Det er ret nederen. Jeg synes bare, at sommeren den bare har bare lige kort været der, og så er det bare lige puff, og så er den noget væk. Nu er det bare ikke sommer mere. Så det er smadret. Jeg troede at lige, at jeg skulle nyde vejret udenfor, men det skulle jeg så åbenbart ikke. Jeg ved ikke lige, hvad der skal ske i dag. Jeg er alene hjemme. Mine forældre har taget et koncert i aften. Så jeg må lige finde ud af noget. Hvad det skal være, det ved jeg ikke lige helt. Jeg skal lige op og redigere vloggen. Den er ikke blevet uploadet endnu. Så det er noget lort. Men det gør jeg lige op og gør nu. Og så ser jeg lige på, hvad der skal ske bagefter. Så er lige en pause for redigeringen, fordi at Mathias han lige ringer. Så Jo. Guldtuben, som det hed, blev afholdt på Bremen, og det tror jeg er fordi der sidder nogle mennesker i Bremens bestyrelse og tænkte, kommer vi nogensinde til at afholde noget, der var dårligere end Gaffa Awards? Til et normalt awardshow, der takker de dem, der har instrueret deres film, eller dem, der har produceret deres album. Til Guldtuben. Tak til min mor, fordi hun altid laver mad til mig. Og tak til min far, fordi han kommer hen og henter mig her kl. 22. Mathias han er taget hjem. I dag er det virkelig bare en chill dag, kan jeg mærke. Der sker ikke noget som helst. Jeg skal også, det er nok godt for mig, at jeg lige slapper lidt af, inden jeg skal op i morgen klokken 5. Jeg skal simpelthen op om morgenen klokken 5 for at kunne tage et tog til København, så jeg kan være der klokken 9.30. Wow. Ja, men sådan er det. Jeg glæder mig. Det bliver f***ing sjovt. Og jeg ved ikke lige, hvor meget jeg kan sige om det, men det finder ud af her i morgen, tror jeg, om jeg kan fortælle noget om det. Det bliver fedt. Kæft, det er en god film, det der. Jakob og Katrine kommer lige og henter mig, og så skal vi ned i Fakta og købe et eller andet lækkert. Og så skal vi fucking chill med den der film. Så det bliver skide hyggeligt. Jeg skal lige have min punkt med, som vi henter op. Pretty hip. Bum, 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 bum. Godt at se jer.
Jeg synes, det var genialt med de der kors, der I havde. Det var det fucking sjovt. Ja. Seriøst, fuck, jeg synes, det var så fed aften. Nonsens. Eller så skal vi lægge vores billede ind på sin Facebook-gruppe nu her, ikke? Så kan vi vinde sådan en DJ til vores studenterkurs. Nice. Vi skal bare købe 1,5 kilo. Ja. Live-billeder. Det går ikke. At det er, at det er. Og prøv lige at flytte dem alle sammen. Nej, der står kom til dig. Hvor giver dårligt til at filme. Det er en dum idé. Det er noget af en dum idé, jeg har taget en million, som har det taget en sak, så jeg vil gå for fucking rig. Har du sagt det i din video? Nej, jeg har spurgt. Skal det være? Det skal være med. Nej, men du skulle bare ikke filme sådan der på den måde, du lige filmer før. Altså, det kan godt være, at jeg lyder ligeglad, men nu ser jeg også ret ligeglad ud i det her. Du ser stadig godt ud. Så skulle man bare hænge sig selv i en galle. Ej. Så har vi lige været inde i Fakta for at hente godter. Det bliver super lækkert at lige at... Hold nu kæft! Det er det, jeg mener. The hot dogs. For helvede. Hvad? Ej, det er hot. Farvel, vlog. Vi ses. Så er de andre taget hjem. Og jeg skal virkelig op og sove nu. Jeg skal lige have pakket nogle ting til i morgen. Det er faktisk lidt dumt, fordi det er blevet lidt sent. Klokken er snart 12. Og jeg skal op nok ved 5:30 siden i morgen. Og jeg har virkelig sådan lidt, jeg har sådan lidt nøje på, om jeg overhovedet kan komme op til tiden. Fordi jeg plejer at være god til at sove længe. Så jeg må lige stille en helvedes masse alarmer. Og så finder jeg nok ud af det. Men alle sammen, kan I sove godt? Vi ses igen i morgen til en ret fed dag, tror jeg. Godnat.